den. Johnny, gå over og tag den. Johnny, gå over og tag den. Du er modig, mand. Jeg havde det som om, der var en eller anden sort skygge, der kom og tog den væk fra mig. Okay. Meget. Vi så også en sort skygge lige før. Gjorde I det? Ja. Jeg kan ikke finde ud af fra nu. Alt er mørkt. Jeg er blevet nat. Jeg kan ikke komme ud. Jeg kan ikke komme ud. Hvordan?